Tøsen går og har lidt hygge med Ben Kreim. De går på for at skubbe lidt til hinanden. Det foregår altså lige foran dommeren. Danny Olsen til Tøsen. Danny Olsen igen. Han er for tæt på bolden til at få kraft i det. Det er godt lavet her. Boring. Og tager et skud, der bliver rettet af, og de får et hjørnespark. De har afvist den gode City-start på anden halvleg, synes jeg nu. Der hvor City af samme årsag er ved at indskifte Dietmar Hamann. Her ser man ikke også, at Støjl står også klar med ungdom og rutine. Stener vendbutikken for englænderne. Og det kunne sagtens være i stedet for Michael Johnson, der ikke har overhovedet været synlig, synes jeg, på Citys midtbane. At vi ser Dietmar Hamann. Nej, han løber for meget rundt om sig selv. Jeg vil lukke øjnene. Det ved jeg ikke med. Det var udmærket det i hjørnespark. Danny Olsen smækker den ind. Don hætter den væk. Første indlæg for ham var bedre end det der. Men det er rigtigt. De har afvist presset, og nu har de fået initiativet igen, spillet igen. Nu må de bare ikke lave for mange fejl. Altså, de her små fejl, dårlige nedtagninger, første berøringer, og det er det, man skal lære på europæisk plan. Det er altså det her med, at når det virkelig gælder, så bevare overblikket, undgå at miste boldene og spille den rundt. Ja, Sturridge ind for Elano, og så har vi 34-årige Dietmar Hamann, ham der havde en god periode, blandt andet i Liverpool, en stor spiller, tidligere i hvert fald. Og hvem skal han ind i stedet for? Han er lidt forvirring omkring det. Så må de altså vente. Marcus er ikke helt tilfreds med forløbet af indskiftningen dernede. Jeg ved ikke, om det var Ben Kreim, som troede, at han skulle ud, og så kunne man køre Toluca ned på højre bakken. Og der er jo ikke helt tiden gjort. Tøsen, ikke noget frispark til ham. Og så skal de passe på den anden vej. Stephen Island. Sturridge. Det er ikke nogen god aktion for ham eller første gang. Nej, dårlig opvarmning har han lavet. Danny Olsen, bevægelig, som vi kender ham. Og det er klart, de kan jo bringe masser af frustration. Det er hos Manchester City ved at køre rundt på den her måde. Det er rigtigt, og det er vigtigt. Og det går bedre og bedre. Ja. Ja. Skal du ikke blive for pause så meget her. Jude. Ja, ikke offside på Thyssen. Det kan jeg garantere for, men det er set underordnet, den kører ud. Ja, det er ærgerligt, at han ikke Jude selv tager den med. Fordi han kunne have sat dem midtbanen. Han var faldet ned i det område, hvor han virkelig havde 10-20 meter foran sig. Jeg ved ikke, om jeg er vild med den der Sturridge. Jeg synes, det er en god spiller, nummer 28. Han kommer ind i stedet for Elano, og det var jo... Elano havde vi ligesom derude, hvor han kunne ikke rigtig styre sine impulser og hisse sig for meget op og spillede dårligt. Sturridge, spændende spiller. Aggressiv angriber. Ben Heim ud, det betyder så, at Michael Richards ryger ned i det centrale forsvar. Og at Dietmar Hamann ryger op centralt på midten, hvor Richards altså har spillet de første 58 minutter. Joe snitter den. Det er godt lavet her til Ireland. Det kan blive rigtig farligt. Sturridge ligger derinde. Og så skal de altså lige have skær med for Johnson, og det gør de fortrinligt. Salami, men der var der altså blottelse i venstre forsvarsside hos FC Midtjylland. Ja, man er ikke helt tryg. Sturridge igen. Florasco. Boring. Florasco. Jude stikker, og så skal der altså åbnes i højre side. Det ved Danny Olsen godt. Han skal hente den lige nu, så er der masser af muligheder. Og City-forsvaret er stærke tilbageløbet her. Danny Olsen. Det er godt slået ellers ind omkring Jude. Ja, det er så godt sparket. Det er også frækt.
Venter på, at Ball kommer tæt på ham, og derunder hans ben. Netop i centerforsvaret, der sidder Micah Richards og ham, der får afværet. Tøsen forsøger nærmest en tunnel på Ball. Skål i ryggen selvfølgelig. Og Cityman her. Der må ikke at finde Petrov, eller rettere Petrov stod for stille. Kolja. Ja, hvorfor ikke? Baba Collins og Kim Christensen, 3 midtjyske spillere, der er i fuld sving med at varme op. Det er ikke unaturligt, hvis Jude er en af dem, man pynser på måske at tage ud. Måske ikke så meget tilbage rent fysisk. Så godt kommet ned af Salami. Hvorfor så? Florensco tager den uventet Maja her. Det er ikke fordi, at de 600 City-fans, der er på plads her i Sands Arena, er gennemtrængende i deres rum ned til de gæstespillere. Der er stemning nede i den britiske lejr. Det er ikke mange fejl, han laver, Winston Reid. Der er mange, som Danny Olsen, væver Danny Olsen begår. Se lige, hvad han laver der på Dietmar Hamann. Lille tunnel. Jude prikker den videre til Boring. Tøsen ligger i en gunstig position derovre. Prøv bare første gang, Marker. Den skal prøves. Ja, det skal den da. Melder sig hos Salami. Efter han landede lidt uheldigt oven på en luftduel. Og ham kan de næsten ikke undvære ved at sige. Nummer 27. Forsvarsmæssigt, Per, der må vi sige, det er upåklageligt. Ja, altså jeg er faktisk Danny Kelly for Winston Reid, den måde, de samler op på og rydder op på. Jeg synes, de gør det rigtig godt. Ja, men egentlig også på bakpasserne, synes jeg, at Christoffer Poulsen og Kolja er frie. Påpasselige stort set alt. Klart midterforsvaret med Joe, som er holdt helt ude af kampen jo. Der har de været udfordret. Trods alt en klassespiller. Milano også. Støjs. Og gode ting her. Nummer 28 netop indskiftet. Ja. Tilbage her fra Ireland. Og det er ikke fordi, vi har set så mange langskudsforsøg fra englænderne.